I år har vi været i Mexico, Sri Lanka, Costa Rica, Portugal, Kenya, Uganda, Norge, Tunesien, Tyskland, Schweiz. Så skal vi også til Indien, Indonesien, Vietnam. Seychellerne. Også Seychellerne, ja. Jeg hedder Jonas. Og jeg hedder Kasper. Og sammen har vi rejsekanalen Palogomomme på YouTube. God aften alle sammen, og velkommen til endnu en video hernede fra Tanzania. Jeg er 23 år. Og jeg er 22. Årligt rejser vi mellem 9 og 10 måneder. Ej, det er faktisk også lidt pinligt at sige, men det er mit femte sabbatår. Men det er jo efterhånden blevet til et arbejde, men det er bare stadig sjovt at nævne, når folk spørger, når hvad laver du? Jeg er i gang med mit femte sabbatår. Ej, det lyder ikke så godt. Men vi har fået huerne. Altså helt til at starte med, så havde vi egentlig bare planlagt en sabbatårsrejse, ligesom alle andre. Vi havde sparet op til, at vi skulle ud og rejse i 6 måneder. Og så tænkte vi, at det var sjovt at filme det, fordi ja, vi godt kunne lide at filme, vi havde kamera. Mine damer og herrer, velkommen til den her helt nye kanal, nemlig... Og så eksploderede det bare fuldstændig. På de første 4 måneder, vi rejste rundt, der fik vi 40.000 følgere på YouTube. Altså det gik virkelig stærkt, og der har egentlig ikke rigtig været nogen i Danmark, der bare rejste rundt fuld tid og filmede det. I modsætning til alle andre danske YouTubere, så er vi afhængige af, at vi bliver nødt til at rejse rundt. Vi kan ikke bare sidde derhjemme og ikke lave noget, fordi det er ikke indhold, vi prioriterer at lave. Nu er vi her efterhånden. Det er måske også meget svinere til alle andre. Det synes jeg da ikke. Hej alle sammen og velkommen til endnu en video hernede fra Polen. Lige nu befinder vi... Det koster jo nogle penge at rejse, og jo flere videoer vi poster, jo mere tjener vi. Så hvis vi stopper med at lægge video ud, så har vi ikke råd til at rejse. Mormand har en syg idé om, at vi næste år skal til Nordkorea og løbe et maraton. Det koster også mange knaster, og vi er jo nordjyder, så vi sparer meget på pengene. Indtil videre så har vi faktisk været lidt ligeglade med at tjene penge. Vi vil bare gerne have, at alle de penge, vi tjener, dem bruger vi også på rejser, så det bare kører rundt, og vi får en masse fede oplevelser. Men nu begynder vi at blive lidt ældre, og man vil også gerne have en lejlighed, et hus og en bil på et tidspunkt. Så, Det går jo ikke, jeg bor hjemme den dag, jeg også er 30. Hej mor! Velkommen hjem. Vi er faktisk også lidt ligeglade med, hvad vi spiser. Altså, jeg kunne sagtens spise havregryn morgen, middag og aften, så længe jeg bare får lov at opleve verden. Eller en rugbrød med leverpostej. Nej, det vil jeg så helst ikke. Men virkelig lifehack også. Bare tage en masse poser havregryn med på rejser. Det holder sig, og ja, det smager faktisk meget godt. Eller, nej, det er i hvert fald mad. Mom & Indian, 14 dage til afrejse. Skal vi snart til at planlægge noget? Det lyder godt nok opsat. Så har vi her vores budget for Canada og USA. Det er faktisk sådan, at vi skriver ned hver eneste dag præcis, hvad vi bruger på mad. Hvad flybilletter har kostet, hvad basketballbilletter har kostet. Og det her, det var så USA-turen, som endte med at løbe op i 94.000 per snude. Må man have en by? Han er kæmpe edderkop. Prøv at se der. Okay, kæmpe. Slap af. Ja. Den skal så ikke ind på maven. Og når vi så endelig er hjemme i Danmark, så handler det egentlig bare om at komme ned til sig selv. Luk døren. Slip for at bo på værelse med ham her. Når man endelig har chancen for det. Det er altid skønt lige at se ens familie de første 5 minutter. Men derefter, så bliver man altså også hurtigt bare sat i gang med noget, og så er det de gamle vaner, der lige hurtigt spiller ind igen. Jonas, kan du ikke snart komme i gang med nogle af de pligter, jeg har bedt om? Du skal både handle og gå med Messi. Har du gjort det? Nej, men jeg arbejder, mor. Jeg kan ikke hele tiden, altså. Ej, hvor er det opsat. Og så handler det egentlig også bare om at få redigeret alt det, vi lige har været ude at filme. Få det postet, og så er man ellers klar til at komme ud og optage noget nyt. Når vi hvert år rejser så mange måneder, så går vi glip af utrolig meget herhjemme. Altså jeg kan blandt andet bare nævne, min lillebrors fødselsdag har jeg ikke været med til, siden han blev 17 år, og i år fylder han altså 20. Jeg prøvede at planlægge, så jeg godt kom hjem, men flybilletterne var for dyre, så den kommer jeg heller ikke med til. Også bare ens kammerater, der er nogen, man ikke har set i et år, så er det så spørgsmålet, om de er kammerater længere, fordi altså, det er virkelig ikke meget, man får set dem herhjemme. Og jeg føler virkelig også, det er en af grundene til, at vi laver YouTube. Altså man føler, man har næsten 130.000 venner, der sidder og følger med. Altså, og jeg føler virkelig, vi har et tæt forhold til vores følgere, og det er virkelig bare fedt. Men når vi så endelig er hjemme i Danmark, så husker vi også at mødes med de venner, som stadig gerne vil mødes med os. Så skal vi lige ind i gaden, have en enkelt bajer bare, og så hjem og sove. Jeg tror også, undskyld. Hvad er fandme djævel i går, mand? Men det vilde er også, at lige så snart kameraet bliver slukket om aftenen, efter aftensmad, så er det inde på værelset og er i gang med redigeringen. Så selvom det ser virkelig fedt ud, så altså alle aftener, når vi er ude at rejse, de bliver bare brugt på et hotelværelse, hvor vi bare sidder og redigerer. Folk tror, det kun er sjov og ballade, når vi rejser rundt. Men når vi vågner om morgenen, så har vi én mission. Vi står op klokken 7, og så er det bare ud og optage. Og tilbage til hotelværelset, for vi ved også, hvad der venter os, når vi kommer hjem. I forhold til redigering.
Vores indtægter kommer primært fra de reklamer, der er på videoerne. Vores fordeling er de her 75-25. 75% af vores indtægter, de kommer fra reklamerne på videoen, og så de resterende 25%, de kommer fra samarbejder. Lige da vi begyndte med... Vi skulle ikke have taget de shots. Siden den dag, vi begyndte, så har vi faktisk tjent cirka 1 million kroner kun fra de her videoer og samarbejder, vi har lavet. Men til gengæld har vi også brugt 1 million kroner, så det går faktisk lige op. Det er faktisk ligesom sådan en rigtig virksomhed, det her. Alle vores penge, de bliver reinvesteret i rejser. Vi prøver også at poste så ofte som muligt, så følgerne ligesom er opdateret på, hvor vi er henne. Vi synes, det er fedt det der med, at de sådan kan følge med i vores rejse, og der kommer meget indhold ud. Og det er også sjovt at se, når vi så endelig rejser rundt i verden, hvis vi så er nogle steder, hvor der også er andre, der er ude at rejse, så skriver de med det samme til os på Instagram. Skal I med ud og have en øl? Skal vi en tur i byen? Skal I med til stranden eller sådan noget? Og så siger vi nej, fordi vi skal redigere. Så det skal I tænke på næste gang, det er, at I ser en video. Så tænk på, at jeg har ligget og redigeret den, mens Paddock har været i byen. Nej, det er jo en enkelt øl, det kan man ikke definere, som har været i byen. Lige at man er ude og så lige få luftet ganen lidt, fordi den skal også nogle gange luftes ny og næ. Ja, en gang imellem, så står man godt nok også lige op og tænker, altså hvor er det her fedt. Vi kan tage ud og rejse, når vi har lyst. Det er ikke noget med, at vi skal spørge en chef om ferie. Og når man ser ens kammerater, der skal op klokken 7 om morgenen... Og svejs. Så har vi bare det fedeste job i verden. Og så er den ene god til lige at sige til den anden, stop lige, træk lige vejret en ekstra gang og prøv lige at tjekke de her omgivelser. Det er jo fuldstændig legendarisk. Og så skal vi i gang med at filme igen. Ja. Tusind tak, fordi I gør os med. Hvis I kunne lide, hvad I så op ind på DRTV og se meget mere Vision. Skål. Den var der sgu da næsten. Ja, det er lige før.